en knurr. Hvad laver du? Jeg filmer. Hvorfor prikker du til mig? Så sjovt. Hvor er du sød, jo. Okay, nu skal jeg ikke hoppe for langt væk, fordi så... Annika! Ja, jeg skal lige have mobilen. Nå. Skal de sige den ene? Hvor gammel er det Husky er? Er snart et år, og den anden er 4 måneder, og de leger. Leger. At lege. Og så er der Julia. Hvad siger vi? Der. Nej, det er hans pote. Hvor er dit ansigt, hun? Der må det være. Det ved jeg ikke. Ja. Så spiller vi. Oh my god, jeg har 1,5 time at filme i. Hold da kæft. Hvor sejt. Hvor meget har du? Det ved jeg ikke. Ja, så det. Slap af, Sena. Du hopper frem og tilbage, mand. Men så kan du ikke lige se, hvor gamle de er. Men Husky, hun er et år. Den store. Og det er hende med tørklædet. Og den lille, den er 4 måneder, og de leger. Og det er ikke kamphunde. Muskelhunde. Så sætter hun sig bare ovenfor hende. Ej, gør hun? Ja, Nå. hun sætter sig bare ovenfor. Hvad fanden tænker du på? Hvad? Jeg er meget interesseret i hesten, men kan den eventuelt få sin anden farve? Ej. Hvad? Ej, Oh my Annika. god, den har sgu da verdens dejligste farve. Jeg tager den farve, som den har. Hold nu. Ja, Vi maler farver den i den. brun. Vi køber en hel masse hårfarver, så farver vi den. Ja da. Hvad laver I, hunde? Ej. Åha. Og de er begge 2 tæver. Tøser. 2 piger. 2 skinker. 2 skanks. 2 trunder. Er pænt sindssygt jo. Lige nu kan jeg kun se Husky. Jeg Og ved hun har godt. så sat sig på hovedet af den anden. Nej. Den anden havde bare hovedet ned mellem hendes ben. Vi mangler bare noget mudder og nogle bikini, og så er det mudderbrydning. Og Så skal jeg også lige have nogle bryster. Nu faldt Husky ned. Skal jeg ikke lige fjerne den? Det ser så forkert ud. Ej, okay. Og nu ligner de bare, det parer hinanden. Ej, Julia. Lad det udenom. Julia, de leger. Syg hoved. Nå. Synes, de hopper bare rundt, mand. Kan du ikke komme op? Skal jeg ikke fjerne den der pude? Ej. Jeg kan bare se sådan 4 poter. Det er hende, der bider. Og hun bider hende i benet. Det er Husky, der piver. Er det Husky, der piver? Nå, Husky. Hvorfor piver Husky? Nå, fordi at Sena bed hende i benet. Ja, okay, hun har valpetænder, det er også unfair. Det gør altså også pænt ondt. Ja, hun bed mig i fingrene i nat, mand. Hvor er de bare søde, hund. Og så lægger vi sådan og spærer. Ja, spærre for det hele, så man kun kan se hovedet bevæge sig. Og ikke andet. Og en lille røv. Eller Ja. en stor røv. Så ser man bare. Oh my god.
Det her bliver verdens længste video. Nej. Af hundekamp. Du kan det ikke lige hundekamp, vel? Ej, hvor er I søde. Jeg kan godt lide dine fingre inden for en kamera. Også. Du er lidt en helle til det der. Så er det snart 4,5 minut. Okay, jeg er allerede oppe på 5 minutter. Det er fordi, jeg startede efter dig. Er I færdige med at lege, hunden? Kom nu. Hej, Husky. Hej, Katte. Hej, Husky. Husky. Jeg tror ikke, at de gider at se på hinanden lige nu. Sina. Sina? Hej, Sina. Hej, skattepige. Hej, Tis. Og vi leger videre. Og med lidt mindre lyd. Det kommer. Og der var det. Jeg har stadig lyst til pomfritter. Nå. Nå. Ja. Nå. Hold da op, at piv sådan trunde barn. Du vil selv lege med hende. Så var du bare væk. Hvad sidder du på? Du sidder og spider i pude. Fy. Tror lige, du skal fjerne dit tøj. Jo. Jeg skal gå ud. Jeg kan godt lide, at du bare render ind for et kamera. Og så hopper hun ned og op igen. Junior, bliver liggende. Der er styr på det, Junior. Ja, bare læg dig ned. Det er så Junior. Ja, min kæreste. Ej. Lille Okay. søde kærestepar. Okay. No. Hvor er I søde, Nu hunde. vil bare høre mor. Ja, hvem siger, at hunden kun kan lide grise? Ja. Og hun Stille. bliver holdt nede. Og begynder at pive. Du har højskilt og pev. Ja. Hvad så, Julia? Men det er også meget hårdt at holde senere nede, ikke? De træder bare. Så, Julia. Så, Julia. Åh, se dig. Den pelsen, man ikke rigtig kan Det er så se. lige. Hej, Signe. Nej, hvor er I fine. Jeg ved, min stemme lyder totalt åndssvagt. Altså, jeg har en her mørk stemme på film og sådan noget. Jeg lyder som sådan en mand nogle gange. Du er bare grim til at lyde som en mand. Dygtig, Julia. Ja, du er. Ja, du er. Julia. Ej, prøv nu at lade være, Annika. Bare lad ham være. Han ligger bare og stiger på dem. Ja, han tænker, ej, hvor er de barnlige. Ej, hvor er de barnlige. Og så tager hun fat i halen. Og tager den lidt med. Ej, Junior! Du må ikke skyde for kameraet. Julia, læg dig ned. Nej, bare lad ham være. Bare lad ham være. Hej, Junior. Se, kamera. Ja, du kan ikke lide at blive filmet eller få taget billeder. Nej. Der var Junior igen. Skygger lidt for kameraet. Bare lad ham være, Annika. Og så sætter han hele hovedet foran kameraet, og nu hopper han lige ned. Sådan. Og så hørte man lige senere. Og så går han over og leger med de andre. Jeg tror bare, han glor. Han tænker, hold kæft, mand, er de snart færdige, eller hvad? Nej, det er the big opportunity. Min kan snart ikke filme længere.
Nu har jeg også bare 30 milliarder billeder og sådan noget. Min har 1 time og 20 minutter og 45 sekunder tilbage. Fuck, du syg hoved. Altså, kan I blive ved med at Det kan de sikkert godt. bare bruge 1 time på det her? Jeg har altså lyst til at fjerne det på det. Bare lad være.